velkommen, så bare uden spor. Tak, mange tak. Goddag. Goddag. Og velkommen til. Tak, tak. Det er Maren. Det er Lille Inger. Ja. Har de flere, de to? Ikke endnu da, men vi får. Jeg har så ondt af din far. Jeg har ondt af Johannes. Det har jeg også. Men... Men hvad? Johannes er måske Gud nærmere end vi andre. Men din far... Nå, jeg kan ikke med alle hans gudelighed. Jeg vil ikke sige noget ondt om dig og de andre. Men fordragende, det kan jeg sgu ikke. Hvad er det, du ikke kan fordrage? Først og fremmest al jeres omvendelsespjat. Du har da ikke gået hen og forelsket dig i skrædderens anden. Jo. Er det noget galt i det? Hvad med? Nej, men det var nu da ellers den værste, du kunne finde. Johannes bliver igen, som han var før. Jeg har håbet og håbet, at han skulle komme sig. Han kommer sig ikke. Hvorfor tror du ikke det? Nej, sker ikke mirakler mere. For Gud er ingenting umulig. Så kom! Styr dig, far! Jeg har vidne på det, fordi du er den store Morten. Han anden vil også have lov til at være til. Ej, for helvede til. Får jeg jo lidt gå i vejen for dig.